I den her lille video, der vil jeg fortælle dig om de forskellige bøjletyper, kun de mest almindelige. Vi inddeler overordnet bøjletyperne i faste bøjler og aftagelige bøjler. Den mest kendte faste bøjle, det er den du ser her, metalbøjlen, også det som mange kalder togskinner. Det er en bøjletype, der har været kendt i mange år og brugt i mange år, og der er egentlig ikke noget øh, dårligt at sige om bøjlen. Altså, der er selvfølgelig de vanker, som man kender med, at det kan være svært at holde tænderne rene, og det kan være svært at spise. Men det er en effektiv bøjle, der får flyttet godt rundt på tænderne. Det største problem med bøjlen for mange patienter, det er, at den er synlig. Der er ikke særlig mange, der bryder sig om at komme med så meget metal i munden. Derfor har man lavet en anden fast bøjletype, nemlig i keramik. Så det ligner lidt mere naturlige tænder, og den kan stort set det samme. Problemet er dog erfaringsmæssigt, at mange patienter oplever stadigvæk, at de går rundt med en meget synlig bøjle. Og derfor så har man så udviklet indvendige togskinner, som du ser her. Det er en bøjletype, som faktisk er den eneste på markedet, som er 100% usynlig. Man kan slet ikke se, at man har den på, for den jo sidder jo på bagsiden af tænderne. Grunden til, at den ikke er så udbredt endda, det skyldes, at det er en meget kompliceret bøjletype at arbejde med, og det er også en meget kostbar bøjletype, som typisk koster det dobbelte af, hvad almindelige bøjletyper koster. Endelig, den sidste, jeg vil vise dig, det er aftalige, et eksempel på en aftalig bøjle. Og den, jeg vil vise dig her, det er det, vi kalder clear liners. Det er en bøjletype, som er blevet utrolig populær inden for de senere år. Og det er den, fordi for det første, den retter meget effektivt på tænderne. Og for det andet, fordi den er ikke særlig synlig, når man har den på. Og så har den jo netop den fordel, at den er aftagelig. Man kan jo bare tage den af, når man skal børste tænder og når man skal spise. Så det gør livet lidt nemmere at få rettet tænder med sådan en bøjletype, end med de andre typer af bøjler. Jeg håber, at den her lille præsentation har gjort dig lidt klogere på de forskellige bøjletyper, så det vil være lidt nemmere for dig at beslutte dig for, hvilken bøjle du ønsker at få rettet dine tænder med. Mange tak, fordi du kiggede med.